Hvordan finder man en rigtig udlægning af en tekst også? Hvordan læser man en tekst på en ordentlig måde, eller på en mere rigtig måde? Hvordan kan man ligesom sige, at noget er mere rigtigt end noget andet? Jeg er tillægprædikant for at lære noget mere teoretisk omkring Nudistkirken og bunde min tro ikke kun i det, jeg er vokset op i og det, jeg oplever, men også i noget rent faktuelt og blive klogere på, hvad Nudistkirken er som institution. Høre et menneske gengive centrale punkter i den kristne tro med deres egne ord, deres egne billeder. Det er altid fantastisk.